Hallo, er nogen af jer, der kan hjælpe mig med at få Steam? Der er der Leo der. Jeg har Steam. Har du? Det er bare fordi... Det er bare fordi, jeg ved ikke, hvordan man får Steam. Så du kan bare oprette en gratis profil. Jonas, Du skal bare... skal vi være venner på Skype, Jonas? Hallo, du Ja. du skal bare skrive Steam. Hvordan staver man til det? Hallo Leo, han har det jo en spiller. Kan du ikke prøve at skrive det? Skriv lige i chatten. Leo, du ved godt, du er ved at blive disset. Du er ved at blive tvunget totalt. Sådan der tog jeg også med andre små børn. Hallo, Ebbe Kander, hvor gammel er du overhovedet? Nej, 11 undskyld. Jeg kan ikke engang huske sin egen alder, mand. 10, nej. Nej, jeg er 11. Hvor gammel er du, Leo? 5. Jeg giver dem 7. Skal jeg svare på det spørgsmål? Han lyder som om, han har røget i landet, mand. Ja. Jeg er ikke mange nye. Så er du mod 18. Karl Mark Møller. Okay, så siger jeg 11. Hej. Løgner, mand. Hallo, 11. Er det pas? Så 10. Så 10. Ja, 10. Ordentligt trist type. Jeg er 10. Har du optaget ham? Jeg så optager stadig. Fuck. Sådan. Jeg dør her. Hvis du siger 9 Fuck, han år, var sød nok. Han hjalp dig med at få Steam. så kan jeg med ikke lide dig. Han er fucking sød. Det der lød forkert, det der. Jeg sagde det ikke inde i banen, vel? Jo. Nej. Kan du ikke lige adle på Skype? For de skal lige lave noget skide. Men jeg ved ikke, hvordan man får Skype. Altså helt dum af de andre ikke. Det kan være han den lille. Spørg op på den profil og alt muligt. Leo, kunne hjælpe mig med at stave til det? Fuck, det er sjovt. Slap af, mand. Jeg har lige set ham. Han vender røven til. Nå. Han vender røven til. Sjovt. Jeg troede, det var det, vi grinede af. Det er kun små 9-årige børn, der synes det. Okay. Jeg tror, du vinder. Tror jeg ikke, han dør nu. Hey, må jeg bruge no-clip på den aller sidste? Ja, no clip. Nej. Gren en nar. Du var tæt på. Det var du godt nok god til. Hvem får den? Der står Steam i chatten, så. Har du Steam? Lige stop med sådan. Stop med at wait sådan. Kan du, når du skal wait, skal du så ikke lade være med at holde mic i bund? Det er ret irriterende for os andre. Hallo. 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 Det er højere. Hvad vil du sige, Leo? Var det ikke det, Bob Busejl? Jeg er sikker på, at du ikke er her. Nå, det er fordi jeg er B-hopper. Så er vi Busejl. Hvad er det, han siger? Det ved jeg ikke. De snakker sort. Nå. Jeg skal smutte nu. Ja, vi ses. Så må jeg... Men Leo... Men Leo, du må hjælpe mig. Du skal ikke drømme af land, men okay. Men du skal hjælpe mig med at få... Du skal hjælpe mig med at få Steam i morgen, okay? Ja. Hallo, jeg skal ikke sove. Skal du ikke? Er den ikke over din sengetid? Slet ikke. Slet ikke. Hvad tid skal du i seng? Nej,
når jeg vil. Klokken 5. Skal jeg... Aner ikke. Altså, hvor er det, du får den anden bombe? Mere. Hvad for en bombe? Hvad granat? Hallo, hvad? Bombe. Den får du oven på de der, hvor du hopper rundt. Det er over din seng. Ej, så jeg hopper forbi. Man skal bare hoppe over den der røde streg der. Hallo, jeg Nå, er det tror jeg ikke. ikke. Gør jeg ikke. Nej, Jeg jeg ser- glemmer at holde jeg ser- med. No! jeg gør Nå, ikke. farvel YouTube. Ja.